Vi skal bede. Og okay, Jesus, jeg beder dig om, at du vil give, at jeg nu må få lov at tale, så at vores hjerter taler om dig. Virk du det, at vores hjerte kun har et at tale om, og det er dig alene. Amen. Dette hellige evangelium skriver evangelisten Lukas i kapitel 17, vers 11-19. Under sin vandring mod Jerusalem fulgte han grænsen mellem Samaria og Galilea. Da han var på vej ind i en landsby, mødte han 10 spedalske. De blev stående langt fra ham og råbte, Jesus, Mester, forbarm dig over os. Da han så dem, sagde han, gå hen og bliv undersøgt af præsterne. Og mens de var på vej derhen, blev de rene. Men en af dem vendte tilbage, da han så, at han var blevet helbredt. Han priste Gud med høj røst og kastede sig på sit ansigt for Jesu fødder og takkede ham. Og det var en samaritaner. Jesus spurgte, var der ikke 10, der blev rene? Hvor er de 9? Er det kun denne fremmede, der er vendt tilbage for at give Gud æren? Og han sagde til ham, stå op og gå herfra. Din tro har frelst dig. Amen. Jesus møder de 10 spedalske uden for byen. Det er der en god grund til, for det var her, deres plads var. De spedalskes plads var uden for lejren. Det foreskrev Moseloven. I den lov, Gud gav på Sinai, der var der et klart skel mellem at være inde i lejren og være uden for lejren. Inde i lejren, det var det hellige område, hvor dem, der blev regnet for at være hellige og regnet for at være under Guds velsignelse, var. Uden for lejren, det var forbandelsens sted. Det var der, alle de groveste syndere og forbrydere hørte hjemme. Ægteskabsbrydere, mordere, sabbatsbrydere, gudsbespottere, afgudsdyrkere, de blev ført herud, uden for lejren. Og her led de døden for deres synd. Og her var det, at de spedalske hørte hjemme. De var og blev betragtet som urene, vanhellige. Og på Jesu tid blev det også i almindelighed betragtet sådan, at deres sygdom var en straf fra Gud, og dermed et synligt tegn på, at de var under Guds forbandelse. Derfor var det rette plads, det rette sted for dem uden for lejren, forbandelsens sted. De måtte ikke komme i nærheden af andre, for rørte de andre, så blev deres urenhed overført til andre. Derfor måtte de holde sig på afstand af andre og råbe, så snart de så andre nærme sig. Uren, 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 uren. Prøv at forestille dig, at du til stadighed må gå omkring og råbe dette. Og det er et udtryk for, at du er udelukket fra fællesskab med andre mennesker. Fællesskab med menigheden. Fællesskab med Gud. Uren, uren, uren. Og hvis du så på dig selv, så ville din fysiske tilstand til overmål bekræfte for dig, at du var modbydelig, afskyvækkende, uren. Spedalskhed er en sygdom, der angriber hele kroppen. Den deformerer ansigtet. For ører, øjenbryn, øjenvipper og næse til at falde af.
Den deformerer hænder og fødder, så man ofte mister både fingre og tæer. Den angriber kroppen med svulster og nedbryder de indre organer. Ofte medfører den blindhed, og den angriber strubehovedet, så man som spedalsk får en spinkel, pibende stemme. I takt med, at forskellige dele af kroppen nedbrydes, så bliver man dækket af sår og betændelse, så man lugter af rådenskab. Samtidig så nedbrydes nervesystemet, så man mister følelsen af smerte. Kroppen går i opløsning, uden at man mærker det. Denne sygdom var på Bibels tid 100% uhelbredelig. Og den førte med absolut sikkerhed til døden. At blive spedalsk, det var dermed en dom til ensomhed, udstødelse og død. Og vel at mærke en død, hvor man måtte regne med at være under Guds dom og forbandelse. Ingen mennesker kunne hjælpe spedalske ud af denne situation. Skulle de reddes, så måtte Gud selv gribe ind. I Gamle Testamentet så hører vi om to, der bliver helbredt for spedalskhed. Moses' søster Miriam, og så den arameiske herfører Naaman. I begge tilfælde så er det Gud, der gør det. Men den sidste af disse to helbredelser, den fandt jo sted næsten 900 år før Kristus. Vi ved ikke, om Gud har helbredt andre i disse 900 år. Vi hører intet om det i Bibelen. Og det må have stået for de spedalske på Jesu tid som et nærmest umuligt håb. Og så træder Jesus frem. Og hvad sker der, da han træder frem? Der sker noget, som med overvældende klarhed vidner om, at han er den lovede Messias, og han er Gud selv. Dem af jer, der har Bibler, prøv at slå op på Matthæus 11. Her hører vi om, hvordan Johannes Døber bliver sat i fængsel. Og han angribes i fængslet af anfægtelse. For han havde nok, som mange jøder ventede, at når Messias kom, så ville herligheden komme med det samme. Men det gør den ikke. Og han anfægtes og sender et spørgsmål til Jesus. Matthæus 11, vers 2. Er du den, som kommer, eller skal vi vente en anden? Og så svarer Jesus ham, eller han svarer dem, der er sendt til ham fra Johannes. Gå hen og fortæl Johannes, hvad I hører og ser. Blinde ser og lamme går. Spedalske bliver rene. Og døve hører og døde står op, og evangeliet forkyndes for fattige. Og salig er den, der ikke forarves på mig. Salig er den, salig og frelst er den, som ikke tager anstød af Jesu ringe skikkelse og af den modstand, han møder, men tror ham på hans gerninger og hans ord som den lovede Messias og frelser, som Gud selv. De spedalske, som vi hører om i dagens tekst, de har tydeligvis hørt om Jesus. Det, som vi hører her, finder sted i de sidste måneder af Jesu liv på jorden. Han har gjort flere under og tegn ifølge Johannes, evangelisten Johannes, end det er muligt at opregne og optegne. Og de har hørt om det. De har hørt om Jesus. Og da de ser ham, så råber de derfor med deres pibende, spæde stemmer. Jesus, mester, forbarm dig over os. Og hvordan reagerer Jesus? Jesus giver dem det, som de beder ham om, og sender dem afsted til præsterne ved templet. For at præsterne, som loven foreskrev, kunne godkende deres helbredelse. Undervejs til templet, så bliver de rene alle 10. Hvordan kunne de konstatere, at de var blevet rene? Det hører vi ikke direkte, men jeg tror, vi får en antydning. Da den ene af de 10 kommer tilbage, så fortæller lægen Lukas os,
at denne mand priste Gud med høj røst, med stærk og kraftig stemme. Væk er den spedalskes spæde, pibende røst. Her er en, som lovpriser Gud med stærk stemme. Og jeg tror, vi må forstå det som et udtryk for, at sygdommens ødelæggelse af kroppen, inklusive dens ødelæggelse af strubehovedet, er blevet fjernet, og at kroppen nu er blevet helt frisk igen. Forestil dig det. Det er et ubegribeligt under. Og det er næppe muligt for os at sætte os ind i, hvad det har betydet for disse 10. Nu kan de vende tilbage til deres familier, til deres kære. Nu kan de gå frit ind i byen, være med i fællesskabet der. Og nu kan de på alle måder igen fryde sig over livets gave. Hvor mange af disse 10 forstod, at helbredelsen var et tegn på, at de havde stået over for den lovede Messias og frelser, og over for Gud selv? Det ved vi ret beset ikke. Det er ikke utænkeligt, at mere end én så det. Men at de ikke mente, at der var nogen grund til at vende tilbage til Jesus. For dels havde de jo fået det, som de ønskede sig mest. Og dels kunne de jo netop i templet sige Gud tak der. Men der er en, som kommer tilbage til Jesus. Hvorfor gør han det? Det er det store spørgsmål, og Jesus rejser det selv for os. Han stiller 3 retoriske spørgsmål, som handler netop om det. Hvorfor kommer denne ene tilbage til ham? Når vi grunder over dette spørgsmål, så begynder beretningen for alvor at åbne sig for os. Jesus sender alle 10 mænd til templet for at blive synet af præsterne. Hvem er præsterne? Det er dem, som tager vare på loven. De er lovens vogtere og lovens forkyndere. Det er dem, Jesus sender mændene hen til. Han sender dem med andre ord hen til loven. Og hvad er det så, Jesus ønsker, når han sender dem hen til loven? Hvad ønsker han skal ske der? Hvad ønsker han, at de skal se der? Det ser vi med meget stor tydelighed i den ene, som kommer tilbage. For han er samaritaner. Og hvad betyder det i denne sammenhæng? Det betyder, at han overhovedet ikke har lov til at komme ind i templet. Han må end ikke nærme sig præsterne. Samaritanerne var af oprindelse jøder, som havde blandet både blod og religion med hedningerne. Og de var for jøderne. Og ifølge loven, selve definitionen på urenhed. Derfor måtte de ikke nærme sig komme ind i templet, eller komme tæt på præsterne. I vers 18 i teksten, så omtaler Jesus samaritaneren som denne fremmede. Denne fremmede. Og der bruger han, ifølge den græske grundtekst, ordet allogenes. Det er i hvert fald det, der står på grundteksten for fremmed. Allogenes. Denne fremmed. Netop dette ord, allogenes, det stod på templets ydermur. Her stod, at i templet er der ingen adgang for allogenes. Fremmede er urene. Fremmede er under dom. Fremmede må end ikke nærme sig Gud. Overskred man grænsen som en allogenes til det hellige område, så måtte man lide døden. Allogenes, de hørte til uden for lejren. Allogenes, de var urene. Allogenes, de hørte til på forbandelsens sted og var forbandet. Allogenes var forbandet. Alt dette ved Jesus, naturligvis.
Og han sender samaritaneren afsted til templet, for at han skal møde dette. Hvorfor gør han det? Ja, hvorfor sender Jesus os til loven? Hvorfor taler Jesus loven til os? Jesu endemål er at afsløre vores sande tilstand. Vores sande virkelighed i lovens lys, som de urene, som de forbandede. Lovens mål. Og jeg er enormt taknemmelig for, at vi har den tekst netop til i dag, Romerne 7. Her møder du lovens mål. Lovens mål er, at du skal kende dig hjemme i det, som vi hørte læst fra Romerne 7. Jeg ser, jeg erfarer, det gode, som jeg vil, det gør jeg ikke. Det onde, som jeg ikke vil, det gør jeg. Det kan godt være, at jeg sidder her og er ren i det ydre. Men i mit indre afslører loven en sygdom og en rådenskab, som rører ved alt i mit liv. Og er med i alt, selv det bedste. Her i denne verden er synden med i alt. Når Jesus kommer med loven til os, så vil han trænge ind bag facaden, ind i tankeliv, hjerteliv og afsløre, hvad der gemmer sig der. Og så vil han vise dette fordærv, denne rådenskab, som rører ved alt. Og som gør, at der intet godt kommer fra mig. Det er jo sådan, loven taler. Der kommer ikke noget fra mig, som ikke er berørt af hjertesynd. Det vil sige, alt, hvad jeg har med at gøre, alt, hvad jeg har med at gøre, er under dom. Det er mig. Uren. I mig selv. Forbandet i mig selv. Det er dette, Jesus vil overbevise os om, afsløre for os med loven. Han sender samaritanerne afsted, og han ved, at han vil møde lovens dom. Og at loven vil afsløre for ham, du er blevet ren i det ydre, og du er blevet frelst for din spedalskhed, men du har en nød, som er langt større. Og det er, at du er uren i det indre. Du er forbandet i forhold til Gud. Han kommer tilbage. Denne fremmede, denne samaritaner, han kommer til Jesus, for han har ikke fået det vigtigste, han kunne få endnu. Han kommer til ham, som er den lovede Messias. Og så falder han ned for ham i tro. I tro på ham. Og modtager frelsen. Din tro har frelst dig, siger Jesus til ham. Og her taler Jesus ikke om frelse fra spedalskhed, men om frelse i forhold til Gud. Her taler Jesus om syndernes forladelse. Her taler Jesus om renselse for al synd. Her taler han om fred med Gud og evigt liv ved Jesus selv. Når vi ser nærmere efter i beretningen, så er samaritaneren en vidunderlig illustration af den frelsende tros kendetegn. Jeg vil nævne fire ting. Hvad kendetegner den frelsende tro? For det første ser vi, at samaritaneren kommer til Jesus og tilbeder ham som Gud selv. Han priser Gud, hører vi, og det gør han ved at falde ned for Jesu fødder og tilbede ham. Min tro og min fryd er, at jeg har lært Gud at kende i Jesus. Jeg ved, hvordan Guds hjerte er, for jeg har mødt ham i Jesus. Og her har jeg mødt en, som elsker syndere, og som tager imod syndere, og som frelser syndere. Det er min Gud. Og han gør det ved at gå til korset for syndere. Han gør det ved at udgyde sit blod på korset. Det er Guds blod, der flyder på korset. Og derfor kan det rense os for al synd. Han er min Gud. Det er min tro og min trøst. Jeg har mødt Gud i Jesus. Synderes ven og synderes frelser. Det er min Gud.
Du spørger om hans navn, for vist hans navn er Jesus Krist. For det andet, så møder vi hos samaritaneren, at troen i al enkelhed er at sige tak til Jesus. Han falder ned for Jesus, og så siger han tak. Det var det budskab, det var den fortolkning af troen, som åbnede evangeliet for mig selv, da min mor fortalte mig om Jesus. Og jeg spurgte mor, hvad er det, man skal gøre? Hvad er det, man skal gøre for at blive frelst? Mikkel, du kan sige tak. Du kan sige tak, for at Jesus har gjort det for dig. Det er, hvad du kan gøre. Tak, at han gjorde det for dig. Fuldt og helt. Og det har jeg brug for at høre igen og igen. At tro, det er i al sin enkelhed at sige tak. Tak, at du har gjort det for mig. Fuldt og helt. Det er troens inderste væsen. For det tredje, så ser vi hos samaritaneren meget stærkt og tydeligt, at troen glæder sig over, at det, som Jesus gjorde for alle, det gjorde han for mig. Jesus helbredte og rensede alle de 10 spedalske. Alle. Og på samme måde har Jesus fuldbragt frelse for alle mennesker. Men for troen, så bliver det herligt og dyrebart og vidunderligt. Han gjorde det for mig. Kristus på korset, du bar på dig skabningen, synd og ved for alle. Men Kristus på korset, du bar for mig, dom og forbandelse. For mig, det skete for mig, til frelse for mig. Det ser troen, det fryder troen sig over. Det skete for mig. Jeg ved at læse Galaterbrevet, og Paulus han prædiker utrolig stærkt, at det Jesus gjorde, gjorde han for alle. Men troen bryder igennem. Han kan ikke lade være med at sige det. Og aflægge sit vidnesbyrd, troens vidnesbyrd. Guds søn elskede mig og gav sig selv hen for mig. Det er tro. Guds søn elskede mig og gav sig selv hen for mig. Det siger troen. To ord skiller mellem den troende og den vantro, siger Luther. Og der taler han om dem, som sidder i den kristne menighed. To ord. Pro me. For mig. Det er troens trøst. Han gjorde det for mig. For det fjerde, så ser vi, at troen giver Gud al ære. Han falder ned, og han giver Gud al ære. I frelsen er der ingen sammenblanding af mit og Guds. Intet kommer fra mig. Alt kommer fra Gud. For alt, hvad der kommer fra mig, er berørt af hjertets synd. Forstår du det? Det kan være til glæde og gavn for min kone og for mine børn. For min næste. Lad os gøre godt mod hinanden. Når Luther han udlægger den her tekst, så tager han netop det, som Jesus gør over for de 10 spedalske frem, som et kald til at gøre godt. Jesus gør godt mod dem, som ikke engang siger tak. Vi er kaldet til at gøre godt. Gør godt også mod dem, der ikke siger tak. Det er det kristne liv, ja. Men der kommer ikke noget fra mig. Selv når jeg gør godt mod dem, som ikke siger tak. Som ikke er berørt af hjertets synd. Og derfor så er sandheden om mig, at jeg fødes, og jeg lever, og jeg dør, og jeg når himlens port med tomme hænder. Og jeg har ét. Og det er nåden i Kristus. Det er ham alene. Alle ære. Alle ære for min frelse. Alle ære til Gud alene. Han fuldbragte frelsen. Han gik ud og opsøgte mig. Han fandt mig. Han prædikede evangeliet til mit hjerte. Han gav mig troen. Noget, at han fandt mig. Noget, at han vandt mig.
og noget, at han bar mig hjem til sig. Han har gjort alt, og han skal have al ære. Mange af os har læst Stengrunden, og den rummer utrolig meget godt Bo Hjertses roman. Der hører vi om en samtale mellem en ung, nyomvendt præst og en ældre præst, som den yngre præst ikke er helt sikker på, hvor han har. Nu vil han gerne i en samtale få klarhed over, om han også er ret omvendt. Og derfor så fortæller den unge præst til den ældre, at jeg har jo givet Jesus mit hjerte. Nå, siger den ældre præst. Synes du, det var noget at give ham? Og så, han undrer sig, den her unge præst. Hvad mener han med det? Og der udspinder sig så en samtale, hvor den ældre præst aflægger sit eget vidnesbyrd. Og siger, nu skal jeg fortælle dig, hvordan det gik til med min omvendelse. Og så bruger han et billede om Gud, som en fin herre med spacerstok og høj hat, som er ude at gå en tur. Og langs vejen. Og da han kommer forbi en grøft der, så ser han i grøften, at dernede ligger der en blikdåse. En gammel, rusten blikdåse. Og denne fine herre, han stopper op, og han ser på denne blikdåse. Og så bøjer han sig ned, og så samler han den sig op. Så tager han den til sig, og så bærer han den med hjem og gør den til sin. Og denne gamle, rustne blikdåse, siger præsten så, det er mig. Noget af, at han fandt mig. Noget af, at han vandt mig. Noget af, at han bar mig hjem til sig. Al ære til Gud. Hvordan frelser Gud? Hvordan virker han det? Det kan enhver af jer, der sidder her og tror på Jesus, bevidne. At det skete i dit liv, som det skete med samaritaneren. Gud kom til dig med loven. Og så lyste han med loven ind i dit liv. Han lyste ind bag facaden. Ind i tankeliv og hjerteliv. Og så begyndte det hele at smuldre. Så du, at det sted uden for lejren, hvor ægteskabsbryderne, hvor gudsbespotterne og hvor morderne er, mere og mere så ser du, dette ægteskabsbrud, dette mor og denne gudsbespottelse, den findes hos mig. Det er i mit hjerte. Det er der. Og det er så uudryddeligt som spedalskheden selv. Det er hos mig. Det bliver hos mig. Og det bliver ikke bedre med tiden. Jeg ser det, og jeg erfarer det. Og det plager mig. Og jeg ser mere og mere, at mit sted, mit naturlige sted, det er uden for lejren. Det er det, som loven afslører. Der hører jeg hjemme. Der hører jeg Mikkel hjemme. Der hører jeg hjemme, som jeg er i mig selv. Det er det, loven afslører. Men så er Gud kommet med evangeliet. Og så har han prædiket for mig, at derude uden for lejren, der er Jesu kors rejst. Netop der. Netop for dem, der hører hjemme, der er Jesu kors rejst. Prøv at høre det fra Hebræerbrevet 12. Vidunderligt, klart og stærkt. Hebræerbrevet 13. Derfor, vers 12. Hebræerbrevet 13, 12. Derfor var det også uden for byporten, Jesus led for at hellige folket med sit eget blod. Og så lyder det. Lad os derfor gå ud til ham uden for lejren. Derude er Jesu kors rejst. Det er rejst der, for at hans blod skal rense de urene. Mig. For alt synd. Kære venner, lad os gå derud. Uden for lejren. For der står Jesu kors.
Der hører vi hjem. Og der flyder det blod, der renser os for alt synd. Hvad hindrer os i at gå derud? Der er én ting, der hindrer os. Og det er, at vi vil bevare vores ære. Kender du det? Hører jeg virkelig hjem der? Ja. Der hører jeg hjem. Og der går al ære til Guds lam. Der er ingen ærefuld måde at blive frelst på. Der er kun én måde at blive frelst på. Og det er, hvor al ære går til Guds lam. Det gjorde stærkt indtryk på mig for nogle år siden, da jeg læste den her bog. Albert Speer hedder den. Det er den engelske udgave, His Battle with Truth, hans kamp med sandheden. Utrolig betegnende titel. I denne her bog, der fortæller forfatteren om en hændelse i fængslet. Speer sidder 20 år i fængsel sammen med en række andre naziforbrydere. Og i fængslet, så går de til gudstjeneste. Ved en gudstjeneste, så handler prædikenen om Jesu helbredelse af spedalskhed. Og præsten prædiker til disse naziforbrydere. I er de spedalske. I er de urene. Og de bliver voldsomt indigneret. En af dem rejser sig op og siger, hvis du bliver ved at prædike sådan, så protesterer vi til fængselsmyndighederne. Og de forlader salen uden at hilse på præsten den dag. Det vil de ikke høre. At de skulle være spedalske er synd. Uren. Der er en, der bliver tilbage. Og det er Speer. Og han takker prædikanten og siger, det er godt, du skal sige det. Og bare blive ved med det. Og præsten, han er jo vældig opmuntret over det her. At Speer gerne vil tage imod det. Og de fører samtaler, og i samtalerne, der beder Speer ham om, hjælp mig til at blive et bedre menneske. Det vil han gerne. Og han læser, og han bekender, at han er blevet omvendt. Han bekender, at han er blevet frelst. Og han fremtræder som mønstereksemplet på en god nazist. Og det gør han jo netop i offentligheden. Og så tror jeg også, der er mange af jer, der har hørt om ham. Albert Speer, det var den gode nazist. Han siger jo i retssagerne i Nürnberg, han vidste ganske enkelt ikke om det, der skete med Holocaust. Ja, han havde ikke engang læst Hitlers bog, Mein Kampf. I hvert fald ikke de kritiske afsnit om, hvad han ville gøre af den værste karakter. Så han vidste det ikke. Men han er enormt bedrøvet over det, som er sket. Og han vil gøre alt, hvad der står i hans magt for at råde bod på det, der er sket. Og så fremtræder han som den gode nazist. Det gør han for offentligheden. Det gør han for præsten. Den gode, ærefulde nazist. Og sådan vil Gita Sereni, som har skrevet den her, også meget gerne opfatte ham. Men så dør Albert Speer. Og efter hans død, så optravles det hele. Så kommer det frem. Han har vidst det hele. Han har sågar skrevet det i et brev, et hemmeligt brev. Jeg var der, da Himmler fremlagde planen om jødernes udryddelse. Jeg vidste det hele. Han medvirkede til det. Og han udnyttede det. Han gemte rigdomme fra jøderne. Gemte malerier i en bankboks. Og da han endelig blev løsladt, så solgte han dem hemmeligt. Pengene gav han ikke til sin familie, til sin kone og børn, som havde ventet på ham i 20 år. Dem brugte han på sig selv og på en eller flere elskerinder. Men det var skjult. Og så dør han. Så dør han som denne gode, ærefulde nazist. Hvorfor er det rystende? Fordi det ligner os så meget. Det ligner mig så meget. Og ville bevare ære og anseelse i andres øjne, ikke sandt? Han bliver ikke frelst. For han vil ikke gå derud og lægge det hele frem. Frelsens sted er uden for lejren. Frelsens sted er der, hvor vi åbner vores hænder og bekender det hele. Frelsens sted er der, hvor jeg erkender, jeg hører til her blandt de urene, og det er jeg virkelig.
og der får jeg alt for intet i Jesus. Jeg sad i forgårs og læste om John Newton. Det er ham, der har skrevet Amazing Grace. Det er en vidunderlig historie. Den står som en direkte modsætning til det, vi møder hos Bea. John Newton, han er vokset op med en kristen mor. Hans far er sejler, så han er væk fra hjemmet, men hans mor tror på Jesus og vidner for den lille John om Jesus. Men da han er 6 år, så dør hun, og han kommer til en stedmor, som intet har til overs for ham. Og han lukker sig mere og mere til over for mennesker, og til sidst så lukker han sig også helt til over for Gud. Han bliver en gudsfornægter, gudsbespotter. Han bliver selv slavehandler. Og blandt besætningen på de skibe, han er, der ønsker han at være den, der fremtræder med den største grovhed. De største gudsbespottelser. Og giver sig hen til det mest forfærdelige syndeliv. Han er ubeskriveligt hård mod slaverne. Brutal. Og på skibet, der er druk og voldtægt af de kvindelige slaver, det er hans dagligdag. Dag ud og dag ind. På et tidspunkt, så møder han en ung kristen mand. Og det lykkes ham at nedbryde hans tro. Og få ham med i det samme syndeliv, som han lever. Og det tragiske og forfærdelige sker, at denne mand, denne unge mand, som han har nedbrudt. Han bliver syg. Han ligger for døden, og på sit dødsleje, der er han angst for Guds dom, og han får ingen hjælp. Og John Newton er vidne til det. Og så kommer der en storm. En storm over skibet. Men stormen, og i stormen kommer Gud til Newton, og han er ikke i tvivl om, at han har med Gud at gøre. I denne storm, der kommer tilbage til ham alle de ord fra Bibelen, som han har mødt hos sin mor, men det er i første omgang kun lovens ord. Han siger, at han ved, at han har med Gud at gøre. Han ved, at han er fortabt. Og han råber til Gud om frelse. Og han overlever. Til ham kommer troen ikke på et øjeblik. Men efter stormen, der søger han sin Bibel, og han beder til Gud, tal til mig, tal til mig, tal til mig. Og gradvist så åbner evangeliet sig for ham. Om ham, som elsker syndere. Om det blod, der renser for alt synd. Om en nåde uden lige. Og så skriver han, Amazing grace, how sweet the sound that saved a wretch like me. For underlig, ubeskrivelig noget, der frelste en synder som mig. I once was lost, but now I'm found. Was blind, but now I see. Han bliver præst, John Newton. Og han er ikke nogen stor prædikant. Men han vidner med sandhed om sit liv. Han holder ikke noget skjult. Og så bliver han et kolossalt vidne i England i sin tid om Guds store nåde mod virkelige syndere. Han går ud uden for lejren. Og så vidner han om det kors, som står der. Og så drager han andre til sig uden for lejren. Og han bliver redskab til mange menneskers omvendelse ved tro på den nåde, der gælder dem mod den største synder. Hvilken ære har vi? Hvilken ære har vi hos os selv? Vi sang det jo. Og det er sandheden. Åh, jeg er en syndig krop. Det er alt min titels ære. Bedre kan det ikke være, når jeg slår i loven op. Men vi fortsatte. Jeg skal op i dommen stå. Ind med fryd i himlen stige. Herske ud i Jesu rige. Med en dejlig krone på. Hvide klæder, palmegrene, engle drikker livets flod. Dette nyder jeg alene for min Jesu navn og blod. Han er min ære. Han er min ære. Al ære til Guds lam. Hvad har vi i Melby? Hvad er det, vores rigdom er? Vi glæder os over vores fællesskab. Vi glæder os over indbyrdes omsorg.
Vi glæder os over, at vi tager os af hinanden og beder for hinanden. Det er en velsignelse. Men det, vi har at kalde mennesker til, det er dette kors. Vi er en forsamling, der står uden for lejren. Og vi har ingen ære. Og det er ham. Og Gud giver, at vi må se det, og at det må blive liv for vores hjerter. At vi må se, hvad loven afslører, så vi ser, at han er vores eneste herre. For kun da kan vi lede andre til ham. Hvordan leder vi andre til Jesus? Det gør vi ved selv at gå foran, ud til korset, uden for lejren. Det er vores herlighed. Det er menighedens rigdom. Og en bog, jeg læste, da jeg var ung, Hansens Hemmelighed, som blev et redskab for mange til omvendelse og frelse. Det, jeg husker fra bogen, det er det, der står på den sidste side. Jeg husker ikke andet. Men der hører vi om Hansen. Han kommer ind til gudstjeneste. Det er søndag formiddag. Så sætter han sig ned bagerst i salen. Og så hører han prædiken. Han er ikke fortrolig med sangene, så han kan dårligt synge med der. Og han er jo ikke hjemme her. Han er jo en af dem, som hører til udenfor, ikke sandt? Og så bliver det tid til nadver. Og så indbyder præsten til nadver. Og så ser han, de rejser sig. Alle disse fromme kristne. Alle disse, der klarer det så godt, men han gør det ikke. De kan klare at gå frem af hans tanke. Og så kommer Helligånden. Og i et lynglimt, så ser han det. Dem, der går frem her, det er jo netop dem, der ikke klarer det. Det er jo taberne, der går frem. Det er dem, der har brug for en frelser. Det er jo tabernes optog. De har et at holde sig til. Et at regne med. Et at trøste med. Så ved, at det er ham, de får her. Og så siger han, her hører jeg hjem. Gud giver os, at det må være vores tro. Vores herlighed, så at vi må gå foran ud og lede andre til Jesus ved selv at gå ud til det kors, der er rejst uden for lejren. Jeg vil slutte med at læse det af Leilas digte, som jeg selv er allermest glad for. Fordi her oplever jeg, at du møder en, hvor loven har fået lov at afsløre min sande tilstand i mig selv. Og en, som har fundet sin trøst og nåde i den nåde, som gives her ved Jesu kors. Og når jeg hører det, så ledes jeg selv derhen. Hør. Når jeg lider af ødelæggende egoisme, når jeg knuser andre i kynisme, når jeg styres af ligegyldighedens mørke, når næstekærligheden er som en tørke. Når hjælpsomhedens vilje er ren illusion. Når jeg er gemen i en presset situation, må jeg få noget fra dig. Når jeg begærer alt i denne verden. Når jeg tager ud på syndefart i færden. Når jeg falder dybt i syndens magt. Når jeg ikke tænker over, hvad jeg har sagt. Når misundelsen ødelægger næstens glæde. Når jeg andres ære grådigt vil æde. Der må jeg få noget fra dig. Når jeg taler ondt om den, jeg kender. Når jeg ødelæggende rygter udsender. Når min stædighed er min hverdagsramme. Når jeg med overdrivelser mit eget vil fremme. Når jeg ikke passer mine pligter. Når jeg giver synden løgne ansigter. Der må jeg få noget fra dig. Du tog min straf og pine. Du gjorde mine synder til dine. Du overvandt syndens løn. Du gav mig frelsesklædningens skøn.
Du tog dommen og hele skammen. Du tager min hånd. Vi vandrer sammen. Og så går vi ud til det kors, der er rejst uden for lejren. Og så giver vi al ære til ham, hvis blod renser os for al synd. Lad os bede. Kære Jesus, tak at du tog mine byrder. Et højfjeld af skyld og skam. Du bar det på dine skuldre. Du er skyldfri, soner for lam. Tak, Jesus, for din kærlighed til synder. Og tak, at du kalder os ud uden for lejren til at samles under dit kors. Tak for dit blod, som renser os for al synd. Og så vil vi bekende det, Jesus. Du er vores ære. Du er vores herlighed. Giv, Jesus, at det må være vores sang. Det må være hjertets tale hos os. I liv og i død og i evighed. Ære, ære, ære til Guds lam. Så takker vi dig, Jesus, at du som helbredte de 10 spedalske. Du er også den, der har magt over vores sygdom. Tak, at det er virkeligheden for hver eneste i denne menighed, som lider af sygdom. Tak, at vi er i dine hænder også med det. Kære Jesus, jeg beder dig om, at du vil komme med lægedom til hans Erik. Med lægedom til Claus. Med lægedom til Benedikte. Tak, Jesus, at vi må få lov at lægge dem i dine gode hænder. Velsign dem. Bevar dem. Lad dem ikke savne vidsthed om, at de er i dine hænder, under din velsignelse. Kom med din fred, som overgår alt forstand. Vi takker dig for det, du har virket i Albert igennem den operation, han gik igennem, og at det er gået så godt. Vil du fortsat velsigne og bevare ham og Lisbeth? Jeg beder dig for vores venskabsmenigheder i Etiopien, Konso, for vores venskabsmenighed i Bulgarien, i Banskov. Beder dig også for Samuel og Catherine i Peru, og for det lille barn, de venter, og for dens fødsel, som forestår. Vil du også lade dem erfare, at de er i dine hænder? Jeg beder dig, kære far, for de forfulgte kristne, som vi oplever, lider i en grad, så vi ikke kan begribe det. Og vi står med en udfordring, som vi må bede dig, kære Gud og far, gribe ind og hjælp. Jeg beder dig for de kristne, som skal dø i dag. Jesus, kom og vær hos dem. Lys dem gennem mørket. Følg dem. Gå ved deres side i dødsskyggen. Bevar dem og før dem hjem. Jeg beder dig for vores bibelskoler. For LMH i Hillerød. For Børkop. Og for discipleskolen i Israel. Kære Gud og far, lad dig blive åbnet for dit ord i lov og evangelium til herliggørelse af dig som vores frelser. Så beder jeg dig for vores land, for vores regering og folketing, for dronning Margrethe og hele det kongelige hus. Og jeg beder dig for alle kristne, at vi må få lov til, kære far, i den tid, der nu er med den vidunderlige frihed, vi har i Danmark i dag, at være vidner om dig og din elskede søn, og den fuldbragte frelse, du har givet os i ham for syndere. Lad du også denne menighed være et redskab til det, nu og fremover, til din evige herliggørelse, Jesus. Det beder vi dig om i dit eget navn. Amen. Vi vil rejse os og modtage Herrens velsignelse. Vor Herres Jesu Kristi nåde, Guds kærlighed og Helligåndens fællesskab være og blive med os alle. Amen.